I denne video vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg har lavet pasta med flødeost a la pasta carbonara. Det er min søns favorit, så derfor jeg laver den her pasta. Det er meget nemt og meget enkelt. Jeg laver den her video, så næste gang jeg laver, så husker jeg, hvordan jeg har lavet det. Det er faktisk ikke min første gang, jeg laver det. So, but anyway, vi skal starte med at stege bacon. Du bestemmer, hvor meget bacon du skal bruge. Men jeg bruger ikke så meget bacon, fordi min søn kan ikke lide så meget bacon. Så, når jeg har fjernet det fedt, så skal jeg bare tilføje en spiseske, fordi det er kun min søn, der skal spise. Jeg skal bruge en spiseske flødeost. Jeg har brugt naturel flødeost og så mælk, og så blander jeg dem, og så jeg skal bare holde øje, så skal jeg tjekke, hvor meget konsistens jeg skal bruge for det der sauce der. Og så jeg skal også bruge, jeg skal bare bruge mælk lidt ad gang. Når jeg har brugt mælk, så skal jeg også tilføje parmesanost, så det er meget creamy. Så jeg skal også bruge en spiseske parmesanost, og så det skal bare blandes. Når det kommer til den konsistens, du tænker, at det er meget perfekt konsistens, så kan du bare tilføje lidt salt eller peber, hvis du gerne vil. Min søn kan ikke lide peber, så kun salt. Og du kan smage det, hvis det smager godt. Og så jeg tilføjer lidt ærter, så der er lidt farve i. Og så det var det faktisk. Og så skal du bare tilføje de der pasta, som jeg har brugt før. Jeg har lavet før. Og så blander dem, og så det var det. Den er faktisk færdig. Det er meget nemt. Det tager ikke så lang tid at lave det. Det er meget hurtigt. Det er sådan meget hurtigt mad, man kan lave, hvis man har lyst til at spise pasta carbonara. Det er det hurtigste, og det er meget billigt også. Så fordi jeg har ikke noget fiskeflåde, så tænker jeg skal bruge der, flødeost. Og det smager rigtig godt, ifølge min søn. Og jeg skal bare bruge bacon til at pynte. Så det ser sådan ud. Jeg håber, I kan bruge min video, fordi det er faktisk meget nemt, og næsten alle børn kan gå lide. Det er min søns favorit faktisk. Så det var det, og have en god dag, og hej hej.